Det er sommeren 1776. Kolonierne i USA er underlagt det engelske styre, hvor George den 3. af Storbritannien har den enevældige magt. England har pålagt kolonierne skat, samtidig med at de ikke har nogen politisk indflydelse på det engelske styre. Dette skaber oprør blandt amerikanerne. Nu må det være nok. Vi må genoprette den frihed, vi har fået tillagt af vores skaber. Det kan heller ikke være rigtigt, at vi ikke må have nogen indflydelse på driften af vores eget område. Vi må frigøre os fra den engelske stat og sætte en stopper for det tyranni. De har misbrugt os og frataget vores rettigheder, så længe folk kan huske. Det er sandt. Vi må samle alle disse sandheder og gøre dem til virkelighed. Alt imens denne begivenhed finder sted, venter borgerne stadig på et mirakel. Mange borgere er pålagt den store toldafgift, som resulterer i, at de ikke har råd til dagligdagens nødvendigheder. Andre døjer med problemet, at de ikke har nogen politisk indflydelse. Den 4. juli 1776 vedtager vi under ed den amerikanske uafhængighedserklæring. Vi anser disse sandheder for indlysende. At alle mennesker er skabt lige. At de af deres skaber har fået umistelige rettigheder. At blandt disse liv er frihed og stræben efter lykke. At regeringer er oprettet mellem mennesker for at sikre disse rettigheder, i det de udleder deres berettigede magt og af de regerendes sammenstykke. At det, når en regeringsform bliver ødelæggende for disse formål, er folkets ret at ændre eller afskaffe den og indsætte en ny regering. I det fastlægger dens grundlag på sådanne principper og ordner dens myndighed på den måde, det forekommer det bedst egnet til at virkeliggøre dets sikkerhed og lykke. God bless America. Erklæringen bliver således vedtaget, men dette fører til, at England senere indleder krig mod de amerikanske oprørere. Dog er amerikanerne klar til at kæmpe for deres sag. På den anden side af jordkloden er tankerne om frihed også sat i gang. I Danmark ophæves stavnsbåndet i 1788. Derfor opføres i 1792-97 frihedsstøtten, monumentet til minde om bøndernes nye frihed.